Panut, det er Kim her, og det her er Bil Tycoon, eller Vehicle Tycoon, eller Car Tycoon, er der det, hvad dog. Velkommen til. Jeg håber, at jeres dag er mistet så fedt som min. For min, det er der ret god, og vi fandt lige en coin. There we go. Så der er mange, der tror, at det her er en dansk tycoon, fordi det hele står på dansk. Og det tror jeg ikke, det er. Jeg tror ikke, Malte er lige død der, altså. Jeg tror ikke, det er en dansk tycoon. Jeg tror bare, at det er en tycoon, der er blevet oversat til dansk også. Og flere sprog, ikke også? Så det finder vi ud af i dag. Det første, vi skal, er... at jeg går ud fra, vi skal bygge vores egen tycoon, ikke også? Malte er efter os. Vi bliver jagtet af Malte. Nej. Vi skal, jeg tror, vi kan få den her, ikke også? Jeg tror, vi kan tage den her. Og så er det meningen, at vi skal bygge vores egen bilfabrik eller noget. Jeg ved det ikke. Det ligner en klassisk tycoon, som vi i sammen i fællesskab finder ud af, hvordan det fungerer. Det første, vi skal have, er gratis guld. Han har gjort det. Vi har fået gratis guld, og så er der en folkevogn herover. Oh yeah. Sådan. Får vi så penge nu? Vi har tre... Hvad får vi penge af lige nu? Hey, Malte. Kan jeg se? Send mig 5 kroner. Der er også ham her. Han har en go-kart. Det vil jeg også have. Okay, vi kan få en væg til 500 kroner. Det skal vi selvfølgelig have. Bum. Vi har en væg nu. Jeg tror, det er noget med, at vi kan tjene ekstra penge ved at køre i den. Hvordan kører jeg i den? Jeg tror måske ikke, jeg kan køre i den. Okay, der vil jeg se. Jeg tror lidt, vi kunne køre i den, ikke også? Men okay. Men inden vi sådan for alvor går i gang med denne her video, ikke også? Så har vi endnu, du havde gættet det, endnu en gudfan, vi skal byde velkommen til her på kanalen. Stort velkommen til... Pro Gamer. Pro Gamer har valgt at blive gudfan her på kanalen. Og Pro Gamer, det skal du bare vide, det er jeg super, super glad for. Og jeg går ud fra, at du i virkeligheden er en Pro Gamer. Og det vil bare sige, det er mega sejt. Hvorfor har Malte 28.000 penge? Vi skal jo lige have det ud. Hey dude. Jeg er lidt i tvivl om, hvad for en Malte der du er. Men du er en eller anden Malte, ikke også? Vi kan købe et vindue nu. Hvordan? 10.000. 10.000. Hvordan skal jeg nogensinde få 10.000? Jeg havde lidt regnet med, at vi kunne køre den her. Det kan vi til sydlande ikke, vel? Men vi kan gå ud, og så kan vi få den her. Kan jeg bygge den her over os? Hvis jeg tager den her nu, ikke også? Hvad er det her? Vi kan køre den der. Den er rød. Sidst, Malte! Malte, du ødelægger det hele. Sådan. Woo! Okay, for det er noget med, at når vi kører biler, så tjener vi samtidig penge. Ja, se det der. Nu tjener vi samtidig penge, mens vi kører superbiler. Superbilforhandler. What a crap, man. Vi kan få superbiler. Okay, vi kan få et Tesla Cybertruck. I need it so bad. Vi skal bare have 100.000. 100.000, det er også en slags penge, vil jeg sige, ikke også? Så det har vi ikke endnu. Men 100.000, så kan vi få den der. Oh yeah, vi kan få en Dodge Challenger. Okay, hvad gør den der? Der kan vi købe stuff. Den der, biler. Hvordan spiller, der har vi styr på. Den der, kort. Okay, så der er en lobby. Nej, vi kan teleportere. Så er der en bilfan, en superbilfan, en hyperbilfan, en megabilfan, en bilrace. Teleportere. Okay, jeg går lige nu. Hvordan spawner som en bil? Det er... Oh yeah. Bilrace, here we go. 30 sekunder. 30 sekunder starter raceløbet. Okay, 30 sekunder. Folk har 30 sekunder. Indtil videre ser det ud som om, jeg er den eneste, der har tænkt sig at køre racerløb. Men det er fint nok. Ikke også? Woohoo, vi kører. Sådan. Så er det bare om at køre raceløb. Og jeg tror, vi kan tjene ekstra penge på denne her måde. Det er måden, vi får penge til de federe biler på, ikke også? Nu kører vi der, vi får 8 kroner per 100 meter. Ja. Det er også en slags penge, ikke også? Sådan der. Jeg vinder den her. Også fordi jeg kun er mig, ikke også? Sådan den der. Vi har allerede tjent, det ved jeg ikke, 22 kroner ekstra eller sådan noget. Masser af penge. Masser af monetas lige ned i foråret. Sådan der. Vi skal have en federe bil, den her. Kan jeg vide, at man så får flere penge ved at købe en af de dyre biler? Cybertrucken. Vi skal have Cybertrucken. Cybertrucken er mega fed. Men jeg går ud fra, at vi så kan få flere penge af at køre. Oh my god, det her løb føles som verdens længste løb. Det havde fedt, hvis vi havde været nogle flere mander. Sådan. Er I klar? Er I klar til at se, hvor mange penge vi har tjener på at være på førstepladsen? Førstepladsen i det her løb! Han har gjort det! 500 penge! Nå, det er slet ikke nok. Det er slet ikke nok, mand. Okay, lad os lige komme tilbage til vores bilforhandler. Vi kan også tage på restauranten. Der er restauranten. Så kan man få monet. Vi kan få noget mad. Okay, jeg har fortjent en burger. Der er salat i den her! Den skal vi ikke have. Skal jeg den her osteburger? There we go. Nam. Sådan. Skal du noget at drikke til? Nej tak. Ellers tak. Jeg skal bare den her, tak. Alle pengene værd. Jeg ved ikke helt, hvad det gjorde, men alle pengene værd, ikke? Okay, så er der brændstof.
Skal der brændstof fra bilerne, eller? Vi kunne selvfølgelig... nu ved jeg det. Nu ved jeg, hvordan vi tjener penge. Prøv at se her. Vi tager den her. Håber, spørger ikke for den i hovedet. Hvad nu, hvis vi kører over de her? Får vi penge for det her? Hvad fik vi penge? Jeg så det ikke. 200. Det er der, pengene ligger, mander. Vi skal køre dem her over. Så får vi monetas. Wee! Okay, den føler lidt, jeg fik den der spil. Okay, det var bare mig måske. Prøv at se den her. Der kommer til at være mange penge i den her, fordi den er deroppe. Wee! Sådan, jeg så ikke, hvor mange penge vi fik. Vi fik... Du tager ikke min. Det er min, det der. Bip! 150. Okay, man skal lige holde øje med, hvor mange penge man får. Det var lidt svært at vide, ikke også? Vi tager også den der. Det her penge er. Vi har gjort det. Vi har fundet ud af det nu. Crap! Igen, igen, igen. Det er... 150. Okay, vi har 10.000 monetos nu, ikke også? Det betyder... I havde gættet det. Vi kan købe et styks Mini Cooper. Der er også Henning herover. Henning, jeg har købt en Mini Cooper. Jeg er super glad for det. Jeg ved ikke, om vi får flere penge nu. Jeg har fået en Mini Cooper. Men jeg synes, vi skal prøve at spawn den. Bilræsbane. Bilræsbane, det er. Og så spawner vi vores den her. Sådan, ikke også? Kan I se det? Den her er meget federe. Nu får vi 38 per... nu får vi mange flere penge, når vi kører jo. Okay, okay. Lad os prøve, så vi også får flere penge for de her guldting nu, når vi kører over dem. Hvis nu tager det... Hallo? Sådan der. Hvis nu tager... Hallo? Lad mig komme ud. Nej. Skal jeg køre det her dumme løb nu igen? Jeg skal køre det her dumme løb igen. Det er fint nok. Det er fint nok, ikke også? Jeg er lille. Altså, vi finder selvfølgelig også ud af så, om vi får... mere end 500 kroner nu for at klare det her løb. Men det er som om den ikke rigtig kører hurtigere, ikke også? Det er som om det stadigvæk går langsomt med den. Mini Cooper, vi skal have en superbil. Det er det vi skal have. Vi skal have en Tesla Cybertruck. We need Tesla Cybertruck so bad. Okay, rolig nu. Nu finder vi lige om vi får 500 kroner mere her. For ellers så er det lidt i tvivl om hvordan vi sådan for alvor tjener rigtig mange penge. For vi skal alligevel bruge 25.000 til den næste bil. Og jeg kan godt se, det kommer til at tage lidt tid. Skulle jeg lige hilse og se her, hvis det er den her vej det går. Okay, klar? I'm so ready now. 500 kroner, eller? Okay, det er sidste gang, vi kører det der løb. Måske er der flere penge i det, hvis der er flere mennesker til løbet. Så kan det være, man vinder mere. Mange penge fik vi for den der? Jeg synes ikke, hvor mange penge vi fik. Okay, Rulle nu. Holder vi lige øje med. Nu kommer det til, hvor mange penge den er, ikke også? Hvor mange penge kommer til, hvad den er? 150. Det er det samme! Crap, jeg er lidt i tvivl. Okay, den her over. Det her vil jeg holde pengene. Det er den her, vi laver alle pengene på. Det er moneymakeren. Nej. Det er super! Du er mega fed bil. Det er super. Okay, vi skal lige tilbage til vores bilforhandler. Velkommen tilbage til Kongenland. Jeg tænker, at hvis nu vi kører nogle af de andre ting her, det kan være, at de giver penge måske. Jeg ved det ikke. Altså, det virker bare sindssygt, og vi skal bruge 25.000 til det næste, ikke også? Hvis der ikke der er en anden fed måde at få penge på. Det her giver ikke flere penge. Hvordan skal jeg få penge til alt det her på noget tidspunkt? Okay, jeg har en idé. Jeg har en idé til, hvordan vi kan få flere penge også. Så tager vi lige den her. Er klar? Prøv at se det her. Boop! 100 penge er noget for. Det vi kan gøre, ikke også? Vi kunne tage til Mega Bilforhandleren. Se hvad der er der. Mega Bilforhandleren. Oh my god. Det er dyre biler. En McLaren til 3 millioner. Ja. Yeah. Der er sådan en Bugatti. Okay, det er dyre biler det her. Lad os prøve at se. Kan vi købe nogle penge i det her spil? Det kan man godt, men de koster ret meget. Det vi kunne gøre. Det vi kunne gøre, ikke også? Vi kunne tage til... Der er også en bilforhandler. Hvad gør den her? Men det er vel de samme biler, jeg kan købe selv, er det ikke? Ja, det ved jeg ikke. Vi kunne selvfølgelig købe en Toyota Prius til 20.000. Det kunne vi selvfølgelig godt. Det bliver mega fedt. Det kommer til at lave penge. Vi kunne også gøre noget af det godt. Det vi gør. Nu ved jeg, hvad vi gør. Jeg har helt styr på, hvad vi gør. Og vi tager til... Vi tager til Superbilforhandleren. Superbilforhandleren, fordi der havde de den, jeg ønskede mig lige siden jeg var lille pige også. Tesla Cybertruck. We need this so bad. Den skal vi bruge, og for at få den skal vi bruge 100.000. Jeg tænker, det er en god deal lige at købe lidt ekstra, ikke også? Så vi har lidt ekstra på lommen. Sådan der. Så har vi lidt ekstra på lommen, ikke også? Har vi den her nu? Vi har Tesla Cybertruck nu. Ikke også? Det betyder, vi går herind. Så skal vi bare finde den herinde, tror jeg. En eller anden. Der var den. Der er den. Den har en god acceleration. Den kan ikke køre særlig stærkt.
Den er heller ikke en fin farve. Kan vi give den? Tesla Cybertrucks er grå. Eller sådan noget. Sådan. There we go. Sådan. Og får vi 162, når vi kører rundt. Så sum lige mig. Tesla Cybertruck. Tesla Cybertruck. Okay. Nu har vi lidt penge at gøre godt med. Skal vi købe de ting herude? Hallo, du parkerer på min. Malte, du parkerer lige på min. Malte, du udlægger det hele. Der, Malte, jeg skal have den der. Parkerede biler. Du, hvem har været i min Tesla Cybertruck? Jeg troede, jeg havde låst den. Parkerede biler. Sådan. Laver vi flere penge nu? Vi laver ikke flere penge nu. Jeg er lidt i tvivl om, det er jo ikke en... Vi kan jo ikke bygge dropper som alt muligt andet. Hvordan? Cars, there we go. Vi har gjort det. Tesla Cybertruck. Okay, nu kan vi jo købe en del af, kan man lige huske at sige, ikke også? Der er den der. Vi har købt skiltet. Vi køber nu... Vi skal have en dør. Vi skal have en dør. Bilservice. Det skal være en væg mere. Hvad er det der? Bilservice ø-statistik. What the crap? Hvad er det her? Opgradere bil. Kan vi opgradere bilen her? Vi skal lige have det her. Ikke også? Kør lige. Hallo. Og den der. Luk. Det er og hallo, lys. Det er skal jeg have. Du. Fordi jeg skal lige se, om jeg kan køre, min Tesla her op eller? Jeg er lidt forvirret over, hvad der kan ske der. Så jeg tror måske, vi kan opgradere vores Tesla. Hvilket vil alle pengene værd, fordi den har brug for opdateringer. Okay. Rolig nu, Tesla. Det er. Han har gjort det lige om lidt. Gud for den bare skold her. Luk der. Okay, hvad skal jeg tage her? Så kan vi... Vi kan opgradere dem her. Okay, så tager vi vores Tesla. Koster 42.000 at opgradere. Okay. Den kan køre lidt hurtigere. Level 2 Tesla Cybertruck. Alright. Det jeg mest interesseret er, om vi tjener flere penge på den så nu. Right. Okay. Nu tjener vi 218 kroner. Jeg ved ikke, om det er, ikke sekundet, det der. Det var anden sekund eller sådan noget. Prøv at se der. Den er meget fed nu, hva'? Nu tror jeg, alle de andre nok lige er misundelige over, vi har den her, hva'? Wow. Okay, lad os lige se. Hvor mange penge får vi, når vi ikke kører? Det er 50, vi får. Vi får stort set ingenting. Vi får kun penge, når vi kører. Alt andet er gøjl. Og den der... vi får ikke engang nogen penge for... Det bliver mega svært at få mange penge i det her spil. Giv mig den der. Jeg ved ikke, får jeg dem eller... Okay, der er benzintanken. Alle sammen ud. Vi skal lige have benzin på. Rulle nu. Køb. Hvad kan vi købe? Benzin. Vi skal have en vaffelis. Sådan. Jeg har en vaffelis nu. Du skal ikke spise. Jeg har ikke bedt dig om at spise. Den er væk, man. Han har spist den. Okay, det er fint nok. Hit it. Okay. Og så nu skal vi tilbage til vores tycoon og bygge den færdig, tænker jeg. Fordi nu har vi... Jeg tror ikke, vi kan bygge den færdig, vel? Men vi kan vel bygge en del af den, tænker jeg. Jeg er lidt i tvivl om, hvor det er, vi bor henne. Ikke også? Jeg er lidt i tvivl om... Så I det der? Rolig nu. Så den er der. Okay, jeg kom til at trykke space, fordi jeg troede, jeg kunne bremse. Det kunne den ikke. Det var ikke det, der skete. Det er fint nok. Prøv at se, vi skal endda have den anden. I need it bad. Det her kommer til at lade alle pengene på. Woo! 300 penge ned for året. Kaching! Det er ikke så meget. Bare sige. Det er ikke så meget. Må jeg køre? Mal, du er sindssyg. Jeg har købt en Tesla Cybertruck. Der må du ikke låne. Okay. Det er altså, jeg kører sindssygt godt her. Jeg kan nok se slalom. Jeg missede den der. Øjeblik. Vi missede den der. Vi skal ikke miste nogen af dem der. Det er der, alle pengene er jo. Alle pengene er i dem der. Okay, jeg kan ikke finde rundt her. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer tilbage til vores base, vel? Vi er nødt til at gøre sådan den her. Der. Og så kan vi købe noget mere her også. Nu har vi garagen. Og det er fint nok. Garagen, det er meget fint. Kan vi lige lukke den en gang her? Garagen er lukket nu. Vi skal selvfølgelig også have resten af tycoon, ikke også? Vi skal have der. Vi har en snackmaskine, det er klart et gulvtæppe, meget vigtigt sofa, kan vi ikke klare os uden et lille bord og en lampe, og et bordsæt mere, det er bare skønt, ikke også? Det er der, man sidder, når man er ved at købe en bil.
så sidder man herover og får fyldt alt muligt vand ind i ørerne, og så til sidst så har man på beløbet købt sig en bil til 300.000. Bum, det er nemt nok. Og så skal vi have et vindue mere. Dum, og en plante, det kommer vi også til at skulle have. En plante mere, det skal vi helt sikkert også have. Wow. Sådan, endelig kan vi bygge den sidste væg. Den sidste væg er bilbilleder, det skal vi helt sikkert have. Wow. Wow, rødt gulvtæppe, jeg kan næsten ikke forestille mig, at vi kan klare os uden. Der, plante mere. Det skal være tv og tag. Han har gjort det. Han har, okay, vi har ikke gjort det nu, vel? Anden sal, kontor og biler. Vi skal også have lys. Lys er noget af det, vi har manglet. Okay, der er alle mulige biler, vi kan købe. Vi kan købe en BMW. Men jeg tænker bare, vi har jo lige købt en Tesla. Den er vel meget bedre end det her. Åh, øjeblik, du ringer på døren. Okay, vi har købt en sal mere. Med plads til biler. Og en væg. Vi skal også have en væg. Og et vindue. Jeg ved ikke, hvor vi skal få alle de her penge fra. Og en plante. Planterne skal man altid have, ikke også? En Lamborghini, den har vi lige præcis penge til. Men hvis vi kører den, så har vi ikke penge til alt andet. Vi skal have en plante. Vi har fået nogle venner her, tror jeg. Der er Malte, og så er der Henning. Ikke også? De er meget glade. De har det samme tøj på. Jeg kan blive ved med at sige hej til dem. Sådan der. Og så kører vi en væg mere. Vi skal også have en dør, så de kan komme ind hele tiden. De bliver ved med at komme ind i min bil. Vi kører en væg mere. Nu har vi kun 200.000 tilbage. Ikke også? Husk, det er de penge, vi har arvet fra vores bedstemor. Vi kan ikke bare regne med, at der hele tiden dør bedsteforældre, så vi kan arve penge. En gylden statue. Den er fortjent. Den har vi gjort os fortjent til. Og en mødevæg. Den har vi alle sammen fortjent. Den der. Og et vindue. Den skal være. Og et tag. Jeg begynder at fornemme, at det er meget det samme, vi laver lige nu. En dør skal vi have. Og et rødt gulvtæppe. Det havde vi også nede under. Nu har vi et mere heroppe. Der er den der. Og en kontorvæg. Og et mødebord. Okay, så det sidste, vi bygger her, det er et mødelokal. Det er fint. Og en plante. Og en... Hvad er det der? Det skal vi også have. Og stole. Sådan, han har gjort det. Og vi har 38.000 tilbage til at købe et vindue. Og en dør. Og en tavle. Hvad skal vi... Okay. Jeg føler lidt, vi har brug for at komme ud og køre lidt bil nu. For det er jo en bil-tycoon, der ikke også? Og lige nu har vi... Jeg kan ikke engang huske. Har vi kun de første to biler? Vi har kun de første to biler, men heldigvis har vi jo... Er jeg klar? Okay, jeg ved, hvordan vi slipper væk. Prøv at se her. Vi kan køre til den her. De har fundet mig. Skynd dig at spawne den der. Kør. Hvorfor er den lyserød? Sådan der. Okay. Og så kører vi rundt, ikke også? Og ja, det vi ser, tænker vi skal nu er, vi skal have en federe bil. Fordi den her bil, ikke også? Den er okay. Men vi laver ikke nok penge. Og hvis der er en ting, vi har brug for, så er det penge. Ikke også? Fordi hvordan skal vi ellers nogensinde få købt alle de her isvafler, man kan købe herovre? Sådan der. Au. Sådan der. Okay. De havde deres egen biler. Så er det svært at slippe væk frem, ikke også? Når de har deres egen biler. Men Henning, kan jeg prøve din bil? Jeg kan sidde ind i den. Okay, Henning, prøv lige at køre mig en tur, mand. Jeg er klar. Fordi så finder vi ud af, om vi tjener penge, når Henning kører mig i sin bil. Umiddelbart ser det ud til, at vi ikke tjener penge, når Henning kører mig i sin bil. Jamen, det er skønt. Men Henning kan godt lide det. Henning, kør mig lige tilbage igen, tak. Henning. Okay, vi hopper lige ud af Hennings bil en gang her. Sådan den der. Nu har vi testet det, ikke også? Jeg har min egen bil. Når jeg kører den her, så tjener jeg penge. Vil du med? Okay, Henning, du må godt komme med. Hvorfor skal den være lille hver gang? Sådan, Henning. Han har gjort det. Okay, vi kunne selvfølgelig tage op og prøve at se, om de vil køre noget racerløb. Så kan vi jo teste, om vores Tesla Cybertruck vinder over alle de andre. Det tror jeg ikke, den gør. Fordi de har spillet det her spil helt åndssvagt lang tid. Og det har vi ikke også. Det er vores første dag. Og jeg kan ikke engang finde racerbanen endnu. Men vi finder den. Og så kører vi racerløb med Henning og Malte. Hvor blev Malte egentlig af? Ingen ved det vel? Finder ud af det lige om lidt. Vi har fundet racerbanen. Ikke også? Det vi skal nu, er at vi skal have Henning til også at tage sin bil med. Henning har tænkt sig bare at sidde i min bil. Hvilket jeg synes er lidt ærgerligt. Fordi det kunne være federe, hvis han også tog sin bil. Men Malte er her i sin bil. Henning? Henning? Det var fedt, hvis du kørte din egen bil, Henning. Vil jeg sige. Det bliver racer mellem Komkin og Malte, ikke også? Hvor mange tror, at Komkin vinder i sin Tesla Cybertruck over det der, som er en... Det er en BMW. Den vinder vi nemt over. Sådan, vi er allerede foran. Vi er allerede foran. Vores eneste chance er at køre ind i Malte, så han kører galt, tror jeg. Malte, det er snyd, det der.
Bare fordi din bil kan køre hurtigere end min, så betyder ikke, du må køre så... Mal. Okay. Henning, det er fordi, du vejer helt vildt meget. Henning, han er mega tyk. Ikke også? Og han vejer så meget, at min bil kører langsomt. Og det er uretfærdigt. Malte, prøv lige at komme tilbage. Det er snyd, hvis Malte vinder, bare fordi han har en hurtigere bil. Det er da ikke et rimeligt racerløb. Nu føler jeg mig lidt smule straffet her. Kan vi ikke gøre et eller andet? Kan jeg køre et eller andet, jeg kan skyde ham med? Bilrace, hvad gør den der? Vi kan købe Formel 1-biler. Nej, vi lød tør for Robux. Okay, vi lød tør for Robux, ikke også? Det betyder, at vi ikke kan arve flere penge fra vores bedsteforældre. Hvilket selvfølgelig er ærgerligt, men så er det, altså... Jeg siger, det er uretfærdigt, vi taber til Malte, bare fordi han har en hurtigere bil. Godt. Hey, førstepladsen! Hahaha, Malte! Du glemte at køre over målstregen. Sådan, så fik vi 1000. Så fordi vi har to biler med, så tjener vi endnu flere penge. Malte, det var pænt af dig. Du er pænt af Malte! Okay, men vi har gjort det, godt. Jeg tror, vi har gjort det. Jeg tror, vi har udforsket, hvad der er i Bil Tycoon. I bliver ved med at sige, at den er dansk. Jeg tror altså ikke, den er dansk. Jeg tror bare, den er blevet oversat. Nu fik jeg en bil i hovedet. Men sådan er det, ikke også? Sådan går det imellem. Men uanset hvad, hvis du kunne lide den her video, som gerne vil vise dig, så kunne du like knap sådan en anden kommentar ned, når du kan også være mega fedt. Uanset hvad, tak for det med. Jeg håber, vi ses. Har I glædet det? Ja! Yeah! Det har vi også. Og nu går det snart løs igen, når vi er tilbage med vores helt nye live show Aliens Revanche. Find billetter og meget mere info på aliensrevanche.dk.